Merci, du lavede. Meget, meget flot. Så for eksempel at definere en scene for en karakter, så kan det være the moment. Det er en rigtig god instruktør. Hvad er the moment i scenen? Hvad er the moment i filmen? Der er ikke flere moments. Der er det moment. I laver hele filmen for én ting. Det er hele tiden bygget op til nøjagtigt det. En scene, der er det nøjagtigt den reaktion. Det hun ikke siger, det nærbillede. Det er derfor, I laver scenen. Det er ikke scenen. Hvad er klimaks? Remains of the Day er en film, jeg godt kan lide. Det er en gammel film med Anthony Hopkins. Den foregår i 3 timer, om en karakter tør sige ja til en kvinde. Og hvad sidder folk i salen? De sidder og råber, ja, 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 gør det så, Mulle. Sig ja, kom så, go for it, go for it. Og hvad den anden halvdel af tiden, så siger de, nej, din idiot, din tumpe mand. Nej, hvorfor død? Det er som at være til fodboldkamp. Publikum er oprørte. De håber, det skal se. En slutscene, der er vigtig. Anthony Hopkins, han spiller gammel butler, og han er vildt forelsket i Emma Thompson. Det er jo ligegyldigt, det er jo en kærlighedshistorie. Han er nu nede og hente en flaske Bourgogne, det er en fin vin, og smadrer en, og er helt op og kører. Vi er tæt på filmens finale, og han går, tvivl, skulle jeg have sagt ja, eller hvad skal jeg have gjort, og når han går forbi. Hører han Emma Thompson, hende han elsker, man ikke kan få sagt det til, græde derinde på grund af ham. Han går forbi uden for døren. Hvad skal han gøre? Konflikt, indre konflikt. Skal jeg nu gå forbi, eller skal jeg blive? Skal jeg gå? Han går hen til døren, dørhåndtaget. Konflikt, dørhåndtaget. Skal han turde tage ned i dørhåndtaget? Skal han ikke gøre? Næste, skal han åbne, eller skal han lukke? Skal han turde gå ind? Skal han? Og han nu går så langsomt ind. Spænding. Hvor langt ind vil han gå? Og hun sidder nøjagtigt lige i hans skridthøjde. Det var sjovt, de har fået sengen til at passe sådan, så han kommer lige ind der, så lige hendes skridt mod hans bog, okay? Eller hendes hoved mod hans skridt. Og så tænker man, nu kommer det, så sidder alle i salen, nu siger han det, han kommer ind, skridthøjde, bum, han kommer ind, han er gået ind i hendes rum for første gang, efter 2,5 time, nu kommer det, og hun kigger op langsomt for erkendelse, op med blik mod ham, bum, suspense, hvad siger han nu, og så kigger han, får han visualiseringsrum til erkendelsesrum, og så kigger han over i nærværsrummet, og så siger han, der er støvet på balkonhylden inde i søjlesalen. Og så tænker vi, fuck, og man hører hele salen, fordi det er spændt op imellem, hvad vi håber på, og hvad vi frygter. Det er jeres arbejde. For os, publikummer, til at håbe og frygte. Men det er ikke mere vanskeligt, end når vi hører en sang. Jeg vil lyst til, at den skal ende smukt. Eller skal det gå helt af helvede til? Det skal gerne være begge ting. Ellers vil det bare lige ud af landevejen pop. Det er en ære at få lov til at være sammen med skummen, highlighten af den unge befolkning, med lidt ældre repræsentanter imellem. I har valgt et vidunderligt område at arbejde i. Der er én ting, jeg godt vil sige til jer. Der er mange, der snakker om sådan noget, har jeg talent eller ej? Drop det. Der findes ikke sådan noget med, nogen har talent, og andre ikke har det. Der handler om at gøre det. Hvad drømmer du om? Hvad er du vild med? Altså, hvis du er vild med tegne, animation, eller tro på det. Al energi på, at jeg er fed nok, at de andre har det. Sådan. Alt det er meget forståeligt. Jeg kender selv til det. Vi kender alle sammen til det. Og nu kommer tvivlen, om jeg er fed eller ufed. Hvad kan jeg bruge det til? Væk! Gå videre! Hvad for en scene kunne jeg tænke mig at lave? Hvem vil jeg snakke med? Der findes ikke rigtige og forkerte. Der handler om, har I tillid i kernen til jer selv om, at I er trylle, unge, flotte mennesker. Jo mere I tror på det, jo dristigere bliver I. Jo vildere bliver I. Og det vigtigste, I kan gøre, sørg for at få nogen i ryggen, der kan lide jer. Som siger, hvor er du dejlig, Mutski. Tro på din idé, så du må høre dig selv sige, ej, det er jo ikke, jeg skrev den på 6 sekunder, så fed er den jo heller ikke. Jo, det er skønt, Mutski, der sidder du. Du er dejlig. Sørg for at være sammen med nogen, der holder af jer. For der findes ikke rigtigt og forkert. Men der kan være nogen, der kan blive så meget i tvivl. Så det måske det, der skal stå på deres gravsten engang. Jeg svarede på alle mails. Tak, og have en rigtig god karriere. Det er en fornøjelse at være sammen med jer.
Tak. Tak. Tak.